glider han i Suna, giver bolden lige til Søren Berg, der prøver at sætte Søren Larsen op. Søren Larsen kommer imellem. Åh, i godt tække. Søren Larsen kommer imellem med Kasper Jensen og Christian Bak, der ligesom misforstår hinanden. Ingen tager action på den. Det gør så Søren Larsen. Spiller den væk her. Eller hvem er det? Isuna, der glider? Ja, Isuna glider. Ja, og så går, prøv lige at se den aflevering. Den har lige nøjagtigt den fart, den skal have. Ja. Og det er altså svært på det underlag her at give den rette temperatur. Kasper Jensen er ikke ud, og den ligger lige vundt, skal Søren Larsen sætter sig igennem. Ja, eventyret fortsætter for Søren Larsen nu. Fik offside på Ikbun. Modsat ligger Jonas Boring. Og der er så muligheden. Tim Jansen, der er udlignet. Tim Jansen scorer sit fjerde sæsonmål, og FC Midtjylland har udlignet her. Tim Jansen sparker den ind via en AGF-fod her, snyder Steffen Rasmussen. Ja, det første har været ret så voldsomt, hvor han røg ind direkte knaldet hovedet sammen med Midtjyllands Martin Albrechtsen. Og der er så en mulighed til Midtjylland, og den sidder i nettet. Selvmål af Atle Roar Haaland. Strækker sig alt, hvad han kan, Atle Roar Haaland, har ikke kontrol på den og smider altså sin egen målmand, Steffen Rasmussen. Kasper Slot, den nye mand, afløseren for Martin Jørgensen, tager frisparket. Og fjerneste stolpe der, Søren Larsen, der er udlignet. AGF slår til med det samme, og igen er det Søren Larsen. De er altså havnet to mand over i bagerste. Ja, det er Haaland. Ja, Haaland får den hen på tværs. Og prøv at se Søren Larsen igen. Altså, han går bare ind og smadrer igennem på det og tager altså også Kasper Jensen med i mål. Kasper Poulsen. Så er han gået. Godt stukket der til Stefan Petersen. Op i fuld fart. Ind på midten ligger Søren Larsen. Hat-trick! Yes! Søren Larsen gør det med sanden. Bringer AGF foran 3-2. Og så er der klynge derovre omkring Søren Larsen. Fremragende aflevering fra Kasper Poulsen der, og Stefan Petersen perfekt ind til Søren Larsen. 3-2. Og vi må sige skidt af Kasper Jensen. Han kommer slet ikke til at dække noget. Og AGF fat i den lange ende. Lucena. Godt ind til Søren Berg. Søren Berg svinger. Hvilket klassemål af Berg. Han sjette i sæsonen. Er det med låret der, og så vender rundt i samme moment og helt op i krydset. Bravo, Søren Berg. Ja, han gider ikke at ligge tilbage for Søren Larsen. Og han sjette træffer i sæsonen. Og nyder det lige endnu en gang Lucenas udmærket aflevering og fremragende.